Jeg har ikke flere penge tilbage, så i dag er jeg taget på mission for at få byttet den her 1 krone op til noget med større værdi. Reglerne er simple. Alt skal komme fra min 1 krone, og jeg må kun tage imod noget med større værdi end min tidligere genstand. Fucking træt lidt faktisk. Det er svært, det er. Undskyld. Må jeg spørge om noget? I think that's a great deal. Ved du hvad, Tobias? Tak for handlen. Jeg har lidt et mærkeligt spørgsmål, ikke? Kom med det. Har en genstand henne, som I må bytte for 1 krone? Det kan være hvad som helst. 3 stikker. Jeg har nogle klistermærker her. Ved du hvad? Så tager jeg så den her. I var den 1 krone er. Tak for handlen. Du har en god dag. Let's fucking go, gutter. Vi fik et sindssygt klistermærke for 1 krone. Det her, det er det, jeg kalder god handel. Lad os se, om der er nogen, der vil tage imod det her klistermærke for noget med større værdi. Undskyld, må jeg lige spørge om noget? Ja. Har I noget med større værdi, som I kunne tænke jer at bytte det her seje klistermærke for? Nej, men, nej, jeg skal sige noget. Bare kom. Damn, du er for lækker. Lad mig se dig dreje rundt først. Så har du noget, du vil give mig, hvis jeg bare drejer rundt? Ja. Ved du hvad, Tobias? Er det på 1 fod, eller hvordan? Nej, det skal bare dreje rundt. Hvis jeg laver 360 sådan her. Nå. Lækker. Ja. Hvad skal vi give ham? Hvad har vi? Noget, der er større værdi end det her klistermærke fra en sneakerbutik. Det tror jeg faktisk, det har større værdi, det der. Det er diamanter, det der. Det har altså større værdi. Jeg tager imod den handel. I får det her klistermærke fra en sneakerbutik. Ja, det er godt. Tak for handlen. Så må I fortsætte en rigtig god dag. Jo, tak. Så fik vi fandme nogle plastikdiamanter fra nogle mildt berusede piger. Det er det, jeg kalder for en god handel. Jeg går bare lige og snakker om, hvor fucking svært det er at finde nogen, der vil bytte med dem her. Jeg ved bare ikke, om det så godt ind på Rådhuspladsen. Måske kan vi finde nogle politikere. Det kan være, at de har noget, de vil bytte med vores falske plastikdiamanter, som man kan sætte på sin egen krop. Må vi lige spørge om noget? Det er fordi, at har I noget med større værdi, som I kunne tænke jer at bytte dem her for? Det kan være hvad som helst. Jeg har nogle briller. Jeg har en næsten ubrugt vaseline. En næsten ubrugt. Den er næsten ikke brugt. Altså, kunne du tænke dig at tage imod den også? Så kan du få dem her. Skal vi gøre det? Jamen, tak for handlen. Ej, det er jeg glad for. Jamen, I må have en god dag så. Status er lige nu, at min gåben er meget trætte lige nu. Vi har den her bøtte vaseline, og vi ved ikke helt, om folk vil have den her, men vi prøver vores bedste nu. Nu logger vi ind, og så prøver vi bare vores bedste på at få tradet den her vaseline op til noget med endnu større værdi. Og det var en lang proces, men nu logger vi ind. Vil I lige spørge om noget? Ja. Har I noget, I kunne tænke jer at bytte fra den her bøtte vaseline? Nej, desværre. I har ikke noget overhovedet? Jeg har en lighter. Du har en lighter, og virker den? Den virker, ja. Kunne du tænke dig at bytte en hel bøtte? Der er en pige, der har brugt den én gang. Ja, selvfølgelig. Hvorfor ikke? Det vil vi gerne. Tak for det. God dag, ikke også? Tak for handlen. Du må have en god dag. Det var lidt en downgrade. Lighter koster jo sådan 2 kroner. Fuck, I har ikke noget? Ej, det er helt klart. I må have en god dag. Har I noget, I vil bytte for den her lighter med større værdi? Ikke noget på mig. Du har ikke noget på dig? Hvor meget koster den? Den koster en 15 kroner eller noget. Men hvor meget koster den? 15 kroner? Ja, så skal jeg give min telefon, men det tror jeg ikke lige. Helt fair. Men så I har ikke noget? Nej, desværre. Det er helt fair. Og jeg vil spørge, om I har noget med større værdi, I vil tænke jer at bytte den her lighter for. Du får nogle Monster Look. hvor meget har du drukket af den? Og I har heller ikke noget på jer? Nej, det er helt fair, men I må have en god dag. Må jeg spørge om noget? Ja. Det er fordi, jeg har den lighter, ikke? Og så vil jeg spørge, om I har noget, I vil bytte for den her, som der har mere værdi. I er intet i tomme lommer. Det er helt fint. I må have en god dag. Må jeg spørge om noget? Ja. Alright. Må jeg lige spørge om noget hurtigt? Ja. Det er fordi, jeg har den her lighter, ikke? Og så vil jeg spørge, om I har noget, I vil bytte for den her lighter. Det kan være hvilket som helst. Du har ikke noget på dig. Jeg har ikke noget på mig overhovedet, faktisk. I har heller ikke noget på jer. Du tjekker lige lommerne. Jo, der er noget. Jo, værsgo. Et tilbudskort til Rustik. Okay. Det er en klub. Hvad er værdien på det? Der står lidt her. 3 ens drinks, 125. Ja. 3 Carlsberg, 100 kroner. 5 Jägerbombs, 100 kroner. Okay. Husets flaske, 400 kroner. Ved du hvad? Du tager den. Du får den her lighter. Tak for handlen. I lige måde. Bro, what? Vi har lige fået et gavekort. Altså, jeg klager ikke. Det gør jeg i hvert fald ikke. Det er fandme luksus. Må jeg lige spørge om noget? Det er fordi, jeg har det her kort, jeg har byttet op til. Og så vil jeg spørge, om I har noget på jer, som I kunne tænke jer at bytte med det. Noget, som har en større værdi. Det er et tilbud til en natklub og bar med forskellige drinks og sådan noget. Hvis jeg har ikke noget på jer. Jeg har desværre ikke noget, men jeg fucker med din idé og sådan noget. Ja, det er. Men jeg har ikke noget. I har ikke noget på jer? Jamen, det er fint nok. I må have en god aften. Der var desværre ikke noget denne gang. Hvor vi ikke slutte af med det kort her.
Det var en meget svær udfordring, men vi endte med at nå op til det her specielt tilbud kort til Rustik Bar Natklub. Ja, tænk på, vi er startet fra 1 krone og gået hele vejen op til et gavekort på en værdi med 200 kroner. Så det vil jeg altså sige, det var en pæn god handel, vi fik lavet med de forskellige mennesker på gaden. Så I skal lige huske at ramme subscribe-knappen og like videoen. Peace out!